Der er mange bier i Danmark. Vi har faktisk 286 forskellige vilde danske bier. Og de har nu fået mere almindelige navne. Hvis vi nu går ud og siger, at vi har problemer med Rufitis kinkespinosus, så har vi måske et formidlingsproblem. I stedet kommer den noget mere mundret til at hedde skægbi. Ideen er, at vi kan rapportere om de vilde danske bier på et sprog, som langt flere forstår. Navngivningen af bier er en del af et større projekt, hvor man skal finde nye navne til knap 35.000 dyr, planter og svampe.